Det er rigtig svært for unge at få et rigtigt fritidsjob, fordi der er rigtig mange unge, der ikke ved, hvad der bliver forventet af dem. Hvad arbejdsgiverne vil have af de unge. Altså, hvilke opgaver de skal udfylde, og hvornår man skal møde op, og hvad man, altså, når man møder op, hvordan man skal agere og være. Fritidsakademiet fungerer på den måde, at man går i en af de etablerede klubber, værksteder, hvor man har en kontakt til de voksne, igennem at man har et ønske om et arbejde. De voksne, der arbejder, de pædagogerne, de kontakter Fritidsakademiet og fortæller, at de har nogle unge, der gerne vil ud og lave nogle events, ud og tjene nogle penge. Og den vej, der kommer man ind, og alt efter opgavens art, så bliver man udvalgt til at komme og prøve at arbejde og få nogle erfaringer med det. Fragt har jeg jo kendt fra de startede, og der hvor jeg er ansat i støberiet, altså Blågården, der har vi brugt Fragt for at støtte op om det, fordi vi hele tiden har ment, det er et godt projekt. Så vi har brugt dem til både Sankt Hans Aften og Firkantens Festival, og nu også Folkekøkken et halvt år. De prøver at hjælpe så mange unge som muligt, for at holde dem væk fra kriminalitet og give dem noget ordentligt arbejde. Noget de gerne vil. Hvis der er koncerter, og vi ligesom hjælper efter koncerten med at tage tingene på plads, eller rydde op efter dem, der har været der, eller komme ud og prøve nogle forskellige ting, hvor vi hjælper til. Jeg håber, der er andre derude, der ligesom os, der allerede har benyttet Fragt, forstår meningen af, at unge mennesker får et fritidsjob. Og det er jo det, som de øver sig på i Fragt, det er at blive gode til at have jobs. Det kunne være rigtig godt med en samarbejdsaftale, der dækker hele København, hvor vi får flere klubber og værksteder med ind, men også private virksomheder og forskellige kommunale institutioner i form af kulturhuse og legepladser og børnehaver, så vi kan få et større netværk. Så de giver os erfaringer, de lærer os, hvordan det er at være på en arbejdsplads. Der er brug for Fritidsakademiet, for at vi kan matche de unge med nogle rigtige fritidsjob, hvor de kan komme ud og prøve nogle forskellige opgaver og få erfaring med, hvad de for eksempel kunne arbejde med, hvad de kunne lide at arbejde med.